Vi har sammenlignet boliger til 1 million kroner, 3 millioner kroner og 10 millioner kroner. I dag der skal vi se to boliger til 7 millioner kroner i København og i Jylland. København og Jylland har i mange år haft en uofficiel kamp om, hvilken landsdel der er bedst. Og selvom konflikten er lidt skør, er der stadig stor forskel på landsdelene, og især med boligpriserne. Derfor vil jeg i min boligjagt på min nye drømmebolig undersøge, hvor stor forskellen i virkeligheden er. Velkommen til To Boliger til Samme Pris. Vi skal se to boliger til 7 millioner kroner. Må jeg lige høre, sidste gang, der havde du ikke ringet til banken på forhånd, da vi skulle se en bolig til 10 millioner kroner. Mm. Har du talt med banken nu? Det har jeg. Du har talt med banken? Jeg har talt med banken, Christian. Og de lagde på med det samme? Banken sagde, at det kunne lade sig gøre, hvis jeg solgte min lejlighed og sommerhus, min kæreste solgte sin lejlighed, og at vi selvfølgelig splitter boligens pris. Så I betaler halvdelen hver? Ja, det gør vi. Men det giver mening, fordi hvis man splitter prisen i to, så er vi nede der, hvor at jeg vel næsten kunne købe. Bare stadigvæk lidt mere. Det er bare for... Fordi jeg er lidt fattigere end dig, åbenbart. Men jeg ved ikke, om jeg vil købe noget til 7 millioner, for jeg synes, det er mange penge. Den første bolig, vi skal se, ligger på Amager i København i en verdenskendt og prisvindende bygning. Bygningen er faktisk så kendt, at flere turister til dagligt tager der til for at tage billeder af bygningen. Lejligheden ligger på en af de øverste etager og koster 7,5 millioner kroner. Det er en bygning, som er meget populær på grund af dens arkitektur. Bygningen er formet lidt som et bjerg. Og der har vi Nicky. Goddag. Du skal vise mig en bolig frem. Ja, okay. Og jeg glæder mig mega meget. Det er en super fed ejendom, det her. Ikke? Den er formet som et bjerg. Ja, altså meningen, den er trappeformet. Ja. Så det bliver sådan lidt en bjerg-vibe, du har. Der er blandt andet også et stort afbillede af Mount Everest ude foran. Seriøst? Men nu lader jeg også lige mærke til elevatoren her. Jeg kan se, den kører skråt. Ja, det er skiliften. Det er en skilift? Det er skiliften. Nej, hvor er det syret. Jeg har aldrig set en elevator, der kører skråt. Men ejendom har faktisk vundet prisen på verdens bedste boligbyggeri. Altså verdens bedste? Verdens bedste, ja. Har den det? Fuldstændig. Ej, hvor er det pladet, det her. Og det er parkeringskælderen, det her. Det er faktisk også ret fedt, at der er parkeringskælder. Man bor på et parkeringshus, ikke? Jo, det er fedt. Jamen, så skal det ske i morgen. Velkommen til. Så er det nu. Okay. Ja, som du nok kan se, så starter vi jo en fin entré. Jeg har aldrig ejet en entré før. Det har du ikke? Det har jeg ikke. Boligen her rummer 140 kvadratmeter og har et stort køkkenalrum, samt stue i et rum, to store værelser, et gæstetoilet og et badeværelse. Og som noget helt unikt, har lejligheden en kæmpe privat taghave. Det er ikke bare et toilet, det er et badeværelse. Det er ret cool, ikke? Fin størrelse. Der er et gæstetoilet og et badeværelse. Nej, hørte du det, Christian? Det er altså ret fedt, at man bare kan bumme lumme hver for sig. Men Morten, det der er så det gode, det er pølsepapiret. Det kan du jo gemme væk herinde. Der er masser af skabsplads. Yes. Okay, jeg venter lige med at se resten af lejligheden. Nu gør jeg lige sådan her. Og så ser det er en god idé. Vi færdiggør lige toiletterne her. Ja. Godt. Og det er jo så gæstetoilettet herude. Det er gæstetoilettet. Åh, kæmpe spejl. What? Ej, så kan man virkelig stå og nyde sig selv. Så kan man virkelig stå og nyde sig selv. Yes. Det gør jeg meget. Nu kigger jeg. Ja. Okay. Se lige her. Nej. Kunne man ikke godt bo her? Ej, men også det der med, at terrassen, den hører til lejligheden. Altså man, normalt, når der er sådan en stor terrasse, så går man jo ovenpå eller går op ad nogle trapper. Men jeg elsker, at du bare er gået til det udvendige. Ja, skal vi ikke starte med det indvendige? Jo. Det kan faktisk også noget. Jo, du har ret. Meget lækkert bord her. Ja, også det. Det følger altså ikke noget. Nej. Nej, hvor er det lækkert her. Mega fedt køkken. Så har du det her mega fede boform køkken. Ej. Køkken alvor. Hvis du en dag gerne vil tage opvask, ja, så har du det her. Og stå og kigge ud. Det kommer ikke til at ske. Ja, så kan man stå her og kigge ud på udsigten. Og så har du den her kæmpe store taghave, hvor du egentlig danner lidt din eget udsigt. Du har ret, fordi at, hvad jeg placerer ude på min terrasse, det bliver jo min udsigt. Noget jeg gerne lige vil rose lejligheden for, det er det der med, at okay, du har vinduer her, men du har også vinduer her. Ja. Der er jo faktisk, altså du har udsigt på begge sider og rigtig godt lysindfald. Ja. En stue med plads til mange sofaer. Det er lige før, at du er ejendomsmægleren i dag, men ja, det er stuen, det her. Ja. Og det er et ret fedt værelse, ikke? Fordi der er masser af skabspladser, så får man jo hele den her fantastiske taghave. Ej, hvor er det vildt, det her! Ja. Og det er bare, jeg elsker jo vinduer, så det er jo sådan et rum bare med vinduer. Ja. Det er lige mig. Jeg er meget spændt på den terrasse, jeg glæder mig til, at vi skal derud. Det kan jeg godt forstå, og det kan jeg også godt høre. Men der er et værelse mere. Der er et værelse mere. Så har vi det sidste værelse. Hold da kæft. Ja. Det er et stort rum, det her. Med udgang til terrassen. Nej, hvor er det vildt. Kom ud. Nej, hvor er det stort. Holy mackerel. Hvem havde forestillet sig, at man kunne få det her
i midten af København. Jeg har lige set en lejlighed i København med så stor en terrasse. Det er jo en have, det her. Alle de her blomster og buske, der er her, dem skal du ikke engang selv vedligeholde, for der er gardner, der kommer og hjælper. Er der gardner? Fuldstændig. Nej! Men det betaler man for, eller hvad? At du betaler via fællesudgifterne, okay. Men der er ikke sådan en egentlig udgift til det. Der bliver du meget skuffet. Men er det ægte blomster? Det er det så. Det er rigtige blomster. Så der kommer bier herop? Nej, hvor er det sindssygt! Prøv lige at se den udsigt. Nej, hvor er det sindssygt! Og det er sol hele dagen her. Jeg har jo en drøm om at eje sådan en havemøbel, det er et mærkeligt drøm, men det er der jo plads til her. Ja. Jeg kan jo få et bordfodbold her. Vi kan jo tage et slag golf. Sælger har jo golf lige over på den anden side, fordi terrassen er faktisk lidt større. Mener du det? Sagde du lige, der var golfer? Der er golf! Hvad? What? Det er en kæmpe terrasse der også. Så er der en mega stor terrasse her. Og man kan sige, at hele, altså alt sammen, det er lavet sådan, så man skal have så lidt vedligeholdelse som muligt. Ja, så hvordan? Det er lavet i sådan noget meget, meget hårdt træ. Okay. Så du skal faktisk ikke oliebehandle det og sådan noget. Det er jo fedt, når man er doven. Der er lavet en minigolf her. Ja. Men det er også sjovt, fordi... På terrassen. Ja, på terrassen. Men også bare det her, det er jo lidt sjovt hak, det her. Ej, må jeg lige prøve at betragte udsigten her? Selvfølgelig. Det skal du. Nej. Det er jo Amager, vi kigger ud på her. Ja. Altså, overvej nogle nytårsaftenfester, man kan få her. Ja, det er... Jeg tror ikke, du kommer til at slippe for at holde nytår, Morten, hvis det er den her lejlighed, du køber. Det var fyrværkeri ud over alt. Altså, Amager, det er jo crazy med fyrværkeri. Altså, skal jeg lige prøve at ramme her? Det var så Christians fod, jeg sigtede efter. Jamen faktisk så er lejligheden jo faktisk mindre end terrassen. Så terrassen er større end lejligheden. Så det er jo i virkeligheden en hel lejlighed mere, du får om sommer. Jeg tror, der er for meget plads til Morten. Hvorfor siger du det der? Det kan godt være, at du er ubeslutsom af natur, men at du skal have en 34 forskellige stole at vælge mellem, inden du sætter dig om morgenen. Det ved jeg ikke, det synes jeg, det er måske nødvendigt. Det er et luksusproblem. Ja, det er et luksusproblem. Du kan faktisk næsten se ned til, hvor jeg bor, Morten. Så vi kan vinke til hinanden om morgenen. Hvad er positivt ved det? Og det fede er, at du kan kigge ned på ham. Nej! Jeg synes jo faktisk, sådan overordnet set, at vi ramte rigtig mange af dine flueben. Det gjorde vi lidt. På det, du søger. Og det gør mig lidt bange. Jeg skal love, at jeg tænker hurtigt. Ja. Og det kan godt være, at min kæreste lige også hopper med op og ser den. Vi siger bare til. Men tak for det. Det var så lidt. Det var en fornøjelse. Du hører fra mig. Kan du have en dejlig dag? Jamen i lige måde. Vi ses, Morten. Hvad tænker du om den her lejlighed, vi lige har set? Jeg synes, den var hammerfed. Den var fed. Jamen, okay. Seriøst, der findes jo ikke lejligheder med kæmpestore haver. Det er jo derfor, man har en lejlighed. Det er fordi, du ikke har en have. Ja. Men her er det en lejlighed med en have. Det er også første gang, jeg har set det. Ja. Vi drager nu imod Fredericia i Jylland og skal se en bolig til samme pris. Fredericia ligger i midten af landet og har både gågade, restauranter, strand og gode forbindelser med tog. Hvis jeg skulle bo i Jylland, så skulle jeg bo i Fredericia. Hvorfor? Det er en fed by. Den ligger i midten af landet. Dengang, hvor man skulle finde ud af, hvilken by der skulle være Danmarks hovedstad, der var Fredericia og København oppe at vende. Og så endte man jo så med København. Men Fredericia kunne sagtens have været et oplagt sted at have hovedstad i Danmark. Boligen i Fredericia koster 7,4 millioner kroner og ligger med direkte udsigt ud til Lillebæltsbroen. Huset er bygget i år 2016 og har et grundareal på 1100 kvadratmeter. Vi er ankommet til Fredericia. Nu kommer toget der. Nej. Okay. Men er det i virkeligheden et minus, at der kører tog? Det larmer jo lidt. Hej Lasse. Hej min ven. Tak for sidst. Selv tak. Hvor kommer jeg op hen? Du kommer denne vej. Denne vej. Følg med mig. Skrid lige, jeg skal lave parkour. Det kan jeg jo ikke finde ud af. Nej. Du er godt nok pæn i tøjet i dag. Kommer. Jeg vil ønske, at jeg kunne se lige måde. Skal jeg kramme igen? Nej. Ja. Der kører tog igen. Ja, og det vil jeg afsløre allerede nu, at det er jo the reason why, vi kan købe det her i omegnen af 7 millioner. Men er det der et hav? Ja. Eller er det? Det er i hvert fald ikke en dam eller en sø. Nej, men det er da meget godt at vide, om det sådan hænger fast med resten af verden, eller hvad det man siger. Det der hænger fast med resten af verden. Hvis du fortsætter lang tid nok den ene retning, så ender du jo nede et sted sydpå. USA. Altså jeg kan komme til Afrika, hvis jeg sejler her. Ja, det kan du, men der er sat med langt. Ja, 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 men ja. Man kan. Ja, det altså, kan man. Det kan man sgu. Ja. Den der båd, den er på vej til Afrika. Og det synes jeg er fedt, det der med, at det er et hav, og ikke bare en sø. Og det er der også forskel på. Hav koster flere penge, fordi der er meget mere liv, og der er meget mere at kigge på. Og... Jamen det er det. Men altså, Lasse, jeg kan jo se, huset er jo mega, mega lækkert. Mm. Men jeg må også indrømme, jeg har lige været og se en lejlighed i København. Mm. Og jeg må indrømme, jeg er forelsket. Mm. Men jeg synes også, du sidder der, men jeg har jo kone og børn derhjemme. Jeg tror, jeg er sådan der, hvor jeg vægter boligen mere end, end udsigten. Okay. Men vand gør meget. Fedt. Og jeg ved, vand er en sikker investering. Okay, nu hopper vi ned og ser vandet. Ja. Så øger vi lige spændingen lidt, fordi så kan vi se boligen hjem lidt. Men der er ikke nogen strand her, vel? Det får du at se, når vi kommer herned. Nå, jeg kan godt lide stranden, og jeg kan godt lide at sole mig. Ja. Så en strand hvorfor er du så bleg? Nej! Der er en strand. Okay, det er en lidt lille strand, men what? Der er en. Men det her er jo heller ikke sådan en offentlig strand, hvor folk kommer rendende og bullerne. Det her det vil jo være et sted, man er som dem, der ejer hus.
men faktisk ret lækker, lille, cute strand. Og hvis vi lige skal være sådan helt ærlige, så er det her jo sådan helt alvorligt ægte, bare et stenkast fra vandet. Altså huset ligger lige deroppe. Det er du ret i. Hmm? Men altså... Det er det ikke. Du kan ikke kaste en sten så langt. Skal ved? Er det, skal, vil du prøve at kaste en sten fra haven? Og er det normalt, at man får en ejendomsmægler til at kaste en sten? Nej. Så du kaster med sten nu? Her? Jeg kaster med sten. Så okay. Råber I lige, gå under, jeg må. Vi har en ejendomsmægler, der oprigtigt gerne vil vise, at... at der er sindssyg, ja. Og at det er et stenkast væk fra huset. Lidt mærkelig fremvisning, det her. Er I klar? Den kommer nu! Okay. Åh. Ej, jeg er bange. Jeg er så bange. Åh. Oh. Den ramte vandet. Noget, du opfangte. Nej. Gjorde du ikke? Du havde én opgave. Seriøst. Nu skal vi ind og se selve huset. Det herude er jo for dig som den eneste køber i hele Danmark sekundært. Så lad os hoppe ind og kigge med den. Jeg kan godt mærke, hvor jeg har dig henne i dag. Jeg har sagt, at jeg kan godt lide vandudsigt. Ja, ja, det er jeg godt. Siger bare, at det er en prioritet. Kom så. Hvorfor er du morgensur? Nej. Det er dig, der er lidt morgensur i dag. Jeg er lidt morgensur i dag. Kom lige med herind og kig nu. Lad os lige se, om ikke vi kan få dig. Holy mackerel. Holy cow. Villaen her rummer 217 kvadratmeter og har et stort køkkenalrum, en stue, 4 værelser og 2 badeværelser. Så snakker vi. Og der kan man også mærke forskel på, om man er i et hus, der er bygget en milliard af, eller man er i noget, der er unikt ligesom det her. Det her er det unikt. Findes kun det her. Det her er det jo liebhaveri. Fuldstændig. Er det ikke det? Udover det svanlige. Det er førsteklasse hus, det fuldstændig. Her. Alle steder, hvor du ser dimser og dutter, der er det topkvalitet hele vejen. Du kender det her. Du kender det her. Du står her og laver toast, når din voldpige er syg. Ja. Og så taber du dit toastbrød ned, og så er der krummer over alt. Og så i stedet for, at du skal stå og feje, se, den åbner også af sig selv, så går du bare lige sådan her og kaster derind og gør sådan der. Nej. Det har jeg aldrig set før. Seriøst, selvom den ikke var der, vil jeg jo stadig gøre sådan her, ikke? Jo. What? Okay, så den her, den laver konevand. Ja, den er der. Altså, det er så lækkert til de dovne mennesker som mig. En af de ting, Christian, jeg også holder meget øje med, det er det, der hedder forskudte plan. Hvis du står her og lægger mærke til, her har vi 3 trin op, og så har vi 4 trin ned herover. Ja, så det er ikke kørestolsvenligt. Nej, det er det satme ikke. Nej, hold. Ej, man må ikke bande noget. Man kan godt lige sige, hold lidt kæft. Hold kæft. En fed stue. Ja, helt ægte, så har sælger ikke noget tv-abonnement her. Det eneste, de har, det er, at de ser lidt YouTube indimellem. Men de tænder aldrig det der, for de sidder og kigger på det her. Hvad ser de på YouTube? Husum og... Nej, jeg går. Det er vildt, at man kan sidde i stuen og have den her udsigt. Mm. Og jeg elsker hjørnevinduer. Ja. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg elsker hjørnevinduer. Ja, det har du ikke. Men det, så er det godt, der er et hjørnevindue. Ja, ja. Det havde været fedt, hvis du havde fortalt det til ejendomsmægleren. Inden at vi har kigget 4 uger. Og nu kigger vi jo ikke farver og så videre, men er en sart tandkød noget for dig? Nej, jeg er ikke til det der laks der. Nej. Men det er jo ikke noget, man skal kigge på. Altså, nej, præcis. Man kan farve... Godt, Morten. Hold kæft, hvor er du blevet rutineret i det. Jeg kunne blive ejendomsmaler, er det ikke rigtigt? Nej, kunne du aldrig. Nå. Det er en af de fedeste huse, du har vist mig det her. Ja, hvis ikke det er fedest. Nå, men nu skal vi lige have fokus her, fordi det her det er husets indgang. Det her det er, hvad du bliver mødt af hver eneste dag, når du kommer hjem. Er det mærkeligt, at jeg hænger med tøj herinde? Nej. Det må du gerne. Du skal følge dig hjemme jo. Selv de her boiler er pæne. Ja. Nå, så har vi et... hvad hedder det her rum? Det hedder bryggers, Morten. Et bryggers? Ja. Men jeg er ikke så vant til hus jo. Nej, præcis. Fedt med skabsplads her. Og prøv lige at se her, hvordan det bare står. Men nu skal du så gengæld prøve at se, hvor din toast den er indtændt. Den er der. Det er støvsugeren. Ja. Jeg kan også se, det er også. Det er faktisk også så der. Så prøv du lige. Skal jeg bare spejle den? Ja. Giv den et hug. Sådan der! Ja. Du siger, at boligen er på lidt over 200 kvadratmeter. Ja. Hvor mange værelser er der? Det får du at se. Men inden du gør det, så har jeg lige husets mest ligegyldige rum. Det mest ligegyldige rum? Ja. Det er spændende, det her. Jamen, det er jo fedt med opbevaring herinde. Og nu går vi ind i det vigtigste rum, måske. Kæft, hvor er det lækkert, det her. Walk-in closet. Okay, mega lækkert soveværelse. Nej. Og der er bad. Ej, hvor er det vildt hus, det her. Jeg forstår det ikke. Og du er jo sådan forholdsvis stormt anlagt, har jeg jo lagt mærke til. Så ja, den bruseren er fed for dig, for der kan du sætte ned og bruse. Nej! Okay, det er sådan en luksusting, man egentlig aldrig har ønsket. Det er jo ren luksus, det her. Fuldstændig. Jeg føler mig rigtig liebhaver, mand. Jamen, det er du også, hvis du køber det. Det er du ikke, hvis du køber en lejlighed i København, som alle andre har. Hvor stopper du? Nå, Christian, vil du ikke lige prøve at stille dig her? Jo. Og så lige kigge den her vej. Og så prøv at forestille dig, at det her, det er, hvad Morten kan stå op til. Så forstår man jo ikke, at manden ikke kan lide vand. Jamen, det er måske et traume fra barndommen. Han kan ikke svømme, tror jeg. Jeg har aldrig sagt, at jeg ikke kan lide vand. Hvor mange værelser vil du gerne have?
Jamen, jeg vil gerne have et til kontor og et til soveværelse. Ja. Og måske et lejerum. Ja. Altså sådan en stor... Ikke et lejerum, det lyder forkert. Værelse okay. Nummer et. Det her, det er jo kontoret. Det er jo et værelse, som har en størrelse, hvor man både kan bruge kontor eller gæster eller YouTube-studie eller hvad der nu skulle være herinde. Nå, og et værelse mere, som bliver brugt som kontor i dag også, samme størrelse som det andet. Ej, det her rum er jeg sådan ret vild med. Ja. Okay, det er meget fedt at have kontor med udsigt til busk. Sidste værelse. Sidste værelse? Okay, der er ikke flere værelser. Det er det sidste, det er derfor, jeg siger, det er det sidste. Ja, det. Jeg kan godt lide, at der er så mange værelser. Ja. Det åbner op for mange muligheder. Og hvad vil du bruge det sidste rum til? Jamen, jeg aner det ikke. Nej, fedt. Men det er jo fedt, at jeg ikke ved, hvad jeg skal lave. Og så bliver det afsluttet af et badeværelse. Så skulle du gå hen og fortælle mig, hvad er det sådan mest unikke inde i det her rum? Okay. Ja. Og det mest unikke her... Det er vasken. Det er vasken, selvfølgelig. Og ved du, hvorfor det er det? Fordi vasken her er støbt ud i et. Du vil ikke kunne sende mig bowling på en håndvask. Nej. Men fedt, at det er dyrt. Jeg prøver. Ja. Det her, det er bare det bedste bud, jeg havde til dig. Det var det bedste bud. Ja, men maven er der ikke. Maven er et andet sted. Din kærlighed er lagt i anden pose. Jeg har sgu vægtet beliggenheden. Ja. Det er faktisk ked af. Det er jo vildt at sige, når vi sidder og kigger ud på vandet. Jamen, det er vildt at sige, når man sidder her. Ja. Med faktisk også en lækker beliggenhed. Ja. Jamen, tak for den her gang. Og måske der bliver en sæson 2. Mærkeligt håndtryk, min hvorfor? Mand. Måske der bliver en sæson 2. Men det kan det være, jeg finder en anden en, der skal købe bolig. Det er spændende. Og så kan jeg måske bruge din hjælp. Nå ja. Kan jeg umiddelbart lidt mere for mig? Jeg vil gerne filme det, hvis det er. Det her, det var den allersidste episode af det her boligprogram, jeg har haft kørende. Og jeg vil bare lige sige tusind tak til alle jer, der har set med. Og for den gode respons. Og det er den sidste episode, fordi min kæreste og jeg, vi har skrevet under på en bolig nu, og jeg glæder mig sindssygt meget til at flytte og til et helt nyt kapitel. Vi har været ude og se en masse boliger, ud over de boliger, vi har set her i serien, og jeg kan afsløre, at vi faktisk endt med at købe en af de boliger, vi har set her i serien. Så det er virkelig, virkelig spændende. Jeg tænker, vi holder det lige lidt hemmeligt endnu, hvilken en det er, vi endt med at købe, men du kan jo prøve at gætte, hvilken en det er, vi flytter ind i, nede i kommentarfeltet. Og husk at subscribe, hvis du vil følge med. Vi ses i næste video. Adios!